Hej så alle sammen, og velkommen til vores første video her på B52 TV. I dag så får du nemlig muligheden for at se vores matchday vlog heroppe på B52, hvor vi som tidligere også har sagt, så har vi hele 6 hold, der spiller på hjemmebane. Og lad os se, hvor mange sejre vi kan skrabe i hus. Jeg står her med Anthony fra U14, og Anthony, du har lige scoret 3 mål i en sejr mod Q. Yeah. Kan du ikke lige tage os igennem det mål, du synes, der var det bedste, du scorede i dag? Det mål, jeg synes, der var bedst, var nok det første mål, jeg scorede. Det var et mål, hvor der var en af mine holdkammerater, Nathan, han lægger en lang bold til mig, og så får bolden der lidt ud foran feltet, så er vi ind med målmanden, så skyder den over målmanden og lander den perfekt ind i målet. Stærkt, det lyder som et vidunderligt mål. Yeah. Hvilke ting synes du, der, som var helt ordinært, altså var fantastisk, at det I går som hold i dag mod Q, som gjorde, at I vandt kampen? Jeg synes, vi spillede godt sammen. Vi lavede fantastiske afleveringer. Vi var gode både i forsvar, angreb, midtbane. Alle sammen talte godt sammen. Vi havde godt samfund, og vi havde mentaliteten af det hele. Stærkt. Og så til sidst, hvilke ting synes du, I skal forbedre for at kunne fortsætte med at vinde de resterende kampe i sæsonen? Nok taklingerne, fordi nogle gange vi laver lidt for vilde taklinger, fordi når vi bliver frustreret. Stærkt. Tusind tak for det, Anthony. Det var så lidt. Jeg står her med Milab og Lavin fra vores U11-hold, og I skal spille imod jeres gamle klub i dag, Jetsmark. Milab, du skiftede for et år siden, og Lavin, du kom for 2 år siden. Kan I ikke lige sætte et ord på, hvordan det føles at skulle spille imod jeres gamle klub? Det føles lidt mærkeligt, fordi vi har spillet sammen med den, ikke? Så når vi møder den, så føler vi bare, at vi spiller sammen med dem. Jamen, vi kommer altid til at vinde over den. Det var godt. Så kan I lige sætte ord på, hvad Jetsmark er rigtig, rigtig gode til som hold? Defensiv og offensiv. Så de er gode det hele? Ja. Har de nogle spillere, som man tænker, dem skal man passe på? Ja. Eller er de bare et stort hold, som bare alle sammen er gode? De har en midtbanespiller, der er rigtig gode. Ja. Og han er midtbane og nogle gange forsvar. Ja. Og han hedder Johannes. Hvordan lukker vi ham ned i dag? Ikke lade ham komme tæt på os. Fordi hvis han er tæt på os, så kan han bare hurtigt tage bolden fra os. Ja. Okay. Og hvad skal I gøre som hold B52? Hvad skal vi gøre for at kunne slå Jetsmark i dag? Spil dem rundt. Og så det sidste spørgsmål. Kommer vi til at vinde i dag? Ja, vi smasher 5-0. Det var godt. Tak for det. Ja, jeg står her med Mahawi fra U11, og Mahawi, I har lige vundet en kamp mod Jetsmark i dag. Ja. Kan du ikke lige beskrive kampens forløb i dag? Det gik godt, fordi at vi spillede godt sammen, og ja, der var ikke mange, der blev sådan frustreret, og altså vi spillede godt 1-2, og ja, så scorede vi også mange mål. Stærkt. I spillede i dag uden udskiftere. Var der nogle tidspunkter, hvor I var nødt til at spille anderledes, end I er vant til? Ja, fordi at nogle gange så var der altså en, der blev skadet, og så var det altså, måske skulle vi spille en mand ude, fordi altså, han skulle lige have en sådan 2 minutters pause, så var han okay igen, så skulle han spille. Men det gik fint. Det var godt. Og så til sidst her, var der nogle ting, som du synes, at I skal forbedre som hold, for at fortsætte med at vinde de sidste par kampe? For eksempel altså taklinger, altså vi skal passe på med taklingerne. Ja.
Tusind tak for det, Mahawi. Jeg står her med Mathias og Elvis fra Herres C3. I har lige fuldstændig smadret Østersundby 3-1 i dag. Og Elvis, I stod fuldstændig formidabelt nede i forsvaret. Hvad var der så godt ved jeres forspil i dag? Jamen, det var jo det der med de aftaler, vi havde med, at vi skulle stå kompakt og følge vores mand, og det der positive snak. Det fungerede i dag. Synes jeg, at alle sammen kæmpede fuld, 110% i dag. Det virkede i dag. Der var godt humør på, og gutterne hjælpede hinanden, og så gik det bare som planlagt. Så ja. Og Mathias, du scorer 2 mål i dag. Kan du ikke lige tage os igennem de 2 mål, du scorede i dag? Jo, altså jeg kommer ind i feltet, og så bliver jeg væltet fuldstændig. Og så vælger jeg selv at sparke, fordi jeg følger på det, og så scorer jeg. Og så ved hjælp af Christoffer med et godt løb, så bliver han på tværs, og så scorer jeg igen. Så håber jeg kan bygge videre. Ja. Og det var så jeres anden sejr i streg. Det er jo næsten en sejrstime, vi er i gang med at få startet her. Hvad vil I mene, der er nøglen til, at vi nu har vundet 2 kampe i streg nu? Men det er jo nok fordi, at vi er lidt flere til træning. Folk de dukker op, og så synes jeg, at det sammenhold, vi er i gang med at få, det hjælper, at det der med, at folk de gør faktisk, hvad der bliver bedt om. Og så fungerer taktikken efter trænerens, det han mener, vi skal, det fungerer. Og så det sammenhold. Vi spiller godt, står stærkt defensivt, og så laver vi nogle mål og vinder sejren. Det er lækkert. Det er dejligt. Ja, det er ligesom troen, der ligesom kommet på plads. Vi har været sådan lidt, vi kan ikke få troen med os, og så er det ligesom kommet med os. Ja, så. Yes. Jamen, jeg vil sige tak for det. Selv tak. Jeg står her med Bjarni fra CR2-holdet, og Bjarni, I har lige vundet en hektisk kamp, 4-3 sejr over Aalborg Freja. Kan du lige sætte et par ord på den kamp, vi spiller? Jo, det kan jeg sagtens. Det holdt hårdt. Det er jo bagud 2-0 i et godt stykke tid ind i kampen, og kommer så tilbage og kommer foran lige op til slutningen. Og de kommer jo på 3-3 helt til sidst, og så ender vi jo med at score i overtiden til 4-3, så det var en rutsjebane tur. Hård fight, og så pisse god følelse herefter og stå med sejren. Du scorer jo selv 2 mål og laver en enkelt assist i dag. Hvad har I ændret over det sidste stykke tid for at få den første sejr i den her sæson? Ja, de sidste, det må være 3. kamp nu. Vi ændrede på formationen. Vi står lidt mere kompakt bagud til. Vi står med 5 mænd nede, hvor vi før har spillet med 4. Forskellen i forhold til min rolle, det er, at jeg får lidt mere frihed. Jeg spiller lidt mere som 10'er nu, så måske ikke så mange defensive pligter som før, og kan komme lidt mere fremad, som hjælpe angriberne og måske selv prikke nogen ind. Ja, og så for at slutte helt af, hvilke ting kan I tage med for den her kamp her, og de sidste par lære muligheder for lederne, for at kunne bygge videre, og så måske få en sejrstime? Holde os til planen, som vi har gjort de sidste par kampe, uanset hvordan kampen den forløber. Så holde os til vores plan, og så stole på, at det nok skal gå.
så længe vi bare overholder vores aftaler, skal vi nok få prikket nogen ind. Ja, så giver det bare et kæmpe energiboost, det her med, at man kommer igen efter 2-0. Og den bølger frem og tilbage i overtid med, at vi ender med at vinde 4-3. Det giver bare noget ekstra energi og power, vi kan tage med til næste kamp også. Verdensklasse. Jeg siger tak for det. Tillykke med sejren. Tak for det. Og jeg står nu her med Magnus fra Serie 5, anfører fra Serie 5 også faktisk. Og Magnus, I har lige spillet en hård kamp mod Alba Freja. Kan du ikke lige tage os igennem kampen? Jo, altså vi starter egentlig ud med ikke at komme så godt fra start, så de første 20-25 minutter, det er lidt mere os, der jagter bolden. Så får vi lidt mere styr på det, trods vi kommer bagud, og de får et straffespark, som de scorer på, men vi begynder at spille lidt bedre for dem til at løbe lidt mere efter bolden. Det eskalerer sig til, at de får et straffespark mere, og ja, så går det egentlig lidt ned ad bakke, kan man sige. Ja, altså, du nævner selv det her med, at I laver et straffespark mere. Altså, det bliver jo bliver dømt hele 5 straffespark. Ja, det var mig, der lavede det straffespark, nummer 2. Og så går vi til halvleg, og i anden halvleg, der får de så det tredje straffespark. Vi har misset en masse kæmpe chancer. Altså, vi kunne sagtens have scoret 4 mål i første halvleg alene, men vi får ikke eksekveret på vores chancer, og det er egentlig det, vi er offer for. Ja, og nu nævner du lidt det her med, at I havde masse brændte chancer her. Er det en af de ting, der skal forbedres for at kunne få sæsonens første sejr? Jo, 100%. Altså, vi skal have noget skudtræning, træne de her afslutninger, være lidt bedre her på de her dødbolde, for at øge dem, ligesom, ikke også? Så vi bare kan få klasket den bold ind i kassen. Perfekt. Tusind tak for det, Magnus. Selv tak. Det var så vores matchday-vlog heroppe på B52. Desværre var det ikke alle 6 hold, der vandt i dag, men vi fik 4 sejre og 6 helt fantastiske fodboldkampe. Tusind tak, fordi I har set med ud. Og husk at like og subscribe, og følg os på alle vores sociale medier. Det er både Facebook, Instagram og TikTok. Vi ses derude. Hej.